Egentlig ikke, nej. Bare til din orientering er der meget mere i os trolde, end folk går og tror. Som for eksempel? For eksempel? Okay, trolde er som løg. De stinker? Ja, nej. Og de får en til at græde? Nej. Og hvis man lægger dem ud i solen, så bliver de helt brune og begynder at få små hvide hår. Nej, lag. Løg har flere lag. Trolde har flere lag. Løg har flere lag. Er du med? Vi har begge to flere lag. Ah, I har begge to flere lag, nøj. Nu er det jo ikke alle, der bryder sig om løg. Lavkager! Alle kan lide lavkager! Lavkager har flere lag! Jeg er lige glad med, hvad alle kan lide. Trolde er ikke lavkager. Ved du, hvad folk ellers kan lide? Lasagne. Har du nogensinde mødt nogen, hvor du sagde, hey, jeg giver engang lasagne, som så sagde, fy for den, jeg kan ikke lide lasagne. Lasagne er lækker. Nej! De dumme, irriterende miniatyr lastdyr! Trolde er som løg! Færdig! Punktum! Hej hej!